Den 7. maj 2015 var stor optællingsdag på Bispegården i Aarhus. For Aarhus Stift skulle vælge sin nye biskop efter Kjeld Holm, der går af efter 21 år. Optællerne, valgbestyrelsen og stiftspersonalet startede dagen med at få styr på de sidste detaljer, inden selve optællingen af stemmerne. Stiftskontorchef Jette Madsen sørgede for, at alle havde styr på den korrekte procedure og på den enkeltes opgave. Men selve optællingen kommer til at foregå på den måde, at I kan se, at vi har sådan en fin farveladebutik her liggende på jeres bord. Der var stor interesse for resultatet, og pressen og mange andre interesserede var mødt op for at være til stede, når det blev afgjort, hvordan de 2042 gyldige stemmer havde fordelt sig. Domprovst Poul Henning Bartholin var formand for valgbestyrelsen og sørgede også for at holde pressen løbende orienteret. I løbet af dagen ankom begge kandidaterne, Jens Majbom Pedersen, der er forstander for Diakonhøjskolen, og Henrik Vig Poulsen, der er domprovst i Odense. Med kandidaternes ankomst steg spændingen endnu et par grader, og de fulgte med fra sidelinjen, hvor de snakkede med støtter, hinanden og folk fra pressen. Da optællingen var afsluttet, og Jette Madsen havde orienteret Kirkeministeriet om resultatet, blev folk lukket ind i optællingslokalet, hvor Poul Henning Bartholin kunne afsløre udfaldet. Henrik Vig Poulsen har modtaget flest stemmer, og han er valgt som Aarhus Stifts nye biskop. Hjertelig tillykke. Med 1258 stemmer blev den nye biskop over Aarhus Stift, Henrik Vig Poulsen, der i sin takketale lagde vægt på, at det nu handlede om at se fremad. Tusind tak for det her valg. Det er jeg meget beæret over og taknemmelig for. Og der hviler jo også en stor forpligtelse på mig nu til at komme i gang og få samlet stiftet, og nu tænker vi fremad. Henrik Vig Poulsen bliver bispeviet den 6. september 2015 ved en ceremoni i Aarhus Domkirke.